Velkommen til YouTube-kanalen Synshandicappedes Teknik, Hjælp og Anmeldelser. I denne her optagelse vil jeg forklare omkring opsætningen af min GoBox, og så derudover vil jeg vise en gennemgang af GoBoxens indstillinger og muligheder. Da jeg havde udpakket den her GoBox, der forklarede jeg, at GoBoxen ganske simpelt er en boks, du tilslutter imellem dit eksempelvis din Chromecast og dit fjernsyn. Det er en mellemstation, som så sørger for at oplæse de her undertekster op for synshandicappede personer, som ikke er i stand til at kan læse undertekster selv. Det er det, en GoBox ganske simpelt er. GoBox har desuden en meget simpel opsætning. Først gjorde jeg det, at jeg isatte et HDMI-kabel i min Apple TV, var det så i det her tilfælde, og så satte jeg den i HDMI-porten, der fører signalet ind i GoBoxen. Efter det tog jeg et HDMI-kabel og førte ind i GoBoxen, som fører signalet ud, og satte i TV'et. Det får, at GoBox kan oplæse de her undertekster rigtigt, at man skal bruge to HDMI-kabler. Efter det, så gjorde jeg, at jeg tog strømkablet og satte i GoBoxen og satte i en stikkontakt, og så leverer den strøm på 5 watt til GoBoxen, for at den simpelthen fungerer. Derefter så tog jeg de to AA-batterier, som medfulgte i pakken, og isatte i GoBox fjernbetjeningen, så den var klar til at kunne blive brugt. Det er faktisk måden, at man gør GoBox klar til opsætning. Nu kan vi lige prøve at demonstrere det, så I også kan høre GoBox i aktion. Og du giver mig mit telefonopkald. Her er en person. Du skuffer mig med dit gæster på vrøvl. Jeg kender mine rettigheder. Og her hører I så, at GoBox oplæser de her undertekster højt, så jeg ikke skal have hjælp til at kan få det læst op. Hvis jeg sådan skal beskrive fjernbetjeningen til en GoBox, så har den her medfulgte fjernbetjening til GoBoxen 13 taktile knapper, som kan mærkes. Den minder om en rigtig gammeldags fjernbetjening, så den er simpel. Den er sådan forholdsvis simpel at navigere på, og det falder hurtigt ind, for eksempelvis mig. Jeg kan jo ikke fortælle, om det gør det for andre, men jeg synes, det falder mig ret hurtigt ind at lære at bruge den. Øverst i venstre hjørne, der finder vi en knap, som sørger for, om signalet skal sendes ind via Bluetooth på et headset, eller via det her høretelefon, hvis det er det, man bruger, eller om signalet skal sendes til fjernsyn. Så vi prøver at trykke på den. Tale med hovedtelefoner. Så hører vi, at den siger tale med hovedtelefoner. Jeg trykker mere. Tale på TV. Så siger den tale på TV. Øverst i højre hjørne, der finder vi en tænd- og sluk-knap. Når vi trykker på den, så sker der. Tale deaktiveret. At vi deaktiverer talen, så det betyder nu, at GoBox faktisk slukket og tryk på den. Tale på TV. Så siger den tale på TV, og det betyder, at GoBoxen er aktiveret. Neden under knappen øverst til venstre, der finder der to knapper, som øger og sænker talehastigheden. Så tryk på den ene knap. Hastighed 130%. Kan I høre, at jeg øger hastigheden? Og tryk hastighed 120%. Sænker jeg hastigheden. Lige nedenunder for tænd- og sluk-knappen, som sidder øverst til højre, der sidder der også to knapper, som øger og sænker lydstyrken på GoBoxen. Men det gælder kun, når du bruger høretelefoner. I den nederste højre halvdel af fjernbetjeningen, der finder vi 5 knapper. Der er 4 navigeringsknapper, som fører en op og ned og til højre og venstre. Og i midten finder vi en OK-knap til at vælge ting på. I den nederste venstre halvdel af fjernbetjeningen, til venstre for de her navigeringsknapper, der sidder der en menuknap først i øverste nederste venstre halvdel af fjernbetjeningen. Så hvis vi trykker her, tale, kan I jo høre, at vi kommer ind i menuen. Og nederst i bunden af den her nederste venstre halvdel, der finder vi en tilbageknap, som vi så kan trykke på for at komme ud af menuen eksempelvis. Efter jeg opsatte min GoBox, oplevede jeg, at fjernbetjeningen den virkede lidt sløv. Så det jeg gjorde, det var, at jeg gik ind i Wi-Fi og oprettede forbindelse til mit Wi-Fi. Og her oplevede jeg faktisk, at fjernbetjeningen den reagerede bedre på
på det, når jeg er trykket på de her taktile knapper. Og så er fordelen også ved at oprette forbindelse til Wi-Fi, at den selv sørger for, at opdateringer forekommer i stedet for. For det kan du ikke gøre, hvis du ikke er logget på Wi-Fi. Jeg oplevede så bare, at desværre har GoBox en lidt træls måde at skrive på. Først der starter du med de her store bogstaver fra A til Å. Og efter det, så kan man vælge små bogstaver fra A til Å. Herefter kan man vælge fra tallene fra 0 til 9. Og derefter kan man vælge de her situations- og associationstegn. Og så derefter har vi en udførknap, når man har skrevet sin kode. Så det er en lidt bøvlet måde. Men det er heldigvis også det eneste, jeg har oplevet, hvor man skal skrive. Så det er ikke så frustrerende, som det egentlig kunne være. GoBox har følgende menupunkter, når man trykker på menuknappen. Tale. Starter vi jo på tale, og så har vi herunder. Profiler. Profiler. Wi-Fi. Wi-Fi. Bluetooth. Bluetooth. Beskeder. Beskeder. Status. Status. Og det er ligesom de her punkter, som vi vil ramme. Jeg kender mine rettigheder. Tale. Hvis vi skal starte med menupunktet tale. Lydstyrke for tale 70%. Så starter vi med, at lydstyrken for talen er på 70%. Og her kan vi så justere i den her lydstyrke, det gør vi ved at trykke på de navigationsknapper, som fører enten en til venstre eller højre. Så nu kan vi bare trykke en gang med højre. Lydstyrke for tale 80%. Så øger vi den, og tilbage ved navigationsknap til venstre. Lydstyrke for tale 70%. Så har vi ned på 70%. Det ser ud. Balance højre. Finder vi balance for, hvor lyden skal sendes ud i den her højtaler, du bruger. Lige nu, der har jeg valgt den i højre, flytter den nu en gang mod venstre. Balancecenter. Så kan vi høre, lyden bliver højere, fordi jeg har flyttet balancen hen i central på højtaleren. Jeg kan trykke en gang på navigationsknappen til venstre, en gang til. Balance i venstre. Så flytter jeg balancen hen i venstre side. Og det kan jeg godt lide, den her præference, så jeg ikke føler, at al undertekstoplæsningen tager fokus fra den her tale, som kommer i den reelle film. Hvis vi går ud af tale. Tale. Og hopper ind i profiler. Profiler. TV, lyd og tale. Så kan vi se, at vi har her TV, lyd og tale. TV, kun tale. TV, så kan jeg vælge, at der ikke skal være oplæst undertekster der, men der kun skal være tale. TV, kun tale. Og jeg kan jo TV, lyd og tale. Jeg kan vælge TV, lyd og oplæst undertekster. Hovedtelefoner, kun tale. Her på hovedtelefoner har jeg valgt, at det kun er tale, fordi så kan jeg bruge mine aftershocks til at få læst underteksterne op, hvor min kæreste ikke vil bemærke, at underteksten bliver oplæst, for hun vil ikke høre det, da hun bare ser filmen så normalt. Og det er praktisk, synes jeg, herinde, at man har den her mulighed. Tale. Profiler. Hvis vi hopper ind i Wi-Fi. Wi-Fi. Så kan vi så have en hurtig søger efter trådløse netværk. Vent venligst. Efter trådløse netværk. Tre netværk fundet. Venligst. Tre netværk har vi så fundet her. Podahytten konfigureret. Den siger så her, podahytten konfigureret. Det betyder, at det er det her wifi, vi er forbundet til. Podahyttens venner. Podahyttens venner, det er vores gæstenetværk. Wifi modem 267D. Og så har vi her et wifi modem, som jeg ikke ved, hvems er. Eksempelvis, hvis vi vil fjerne et wifi, vi har konfigureret til, så kan vi trykke på tilbageknappen og holde den nede i 3 sekunder eller længere for at fjerne et wifi, der er forbundet til. Det samme kan også gøres ind under Bluetooth. Hvis vi går tilbage. Tale. Profiler. Wi-Fi. Bluetooth. I Bluetooth kan vi gå ind, og så vil den søge straks. Søger efter Bluetooth-enheder. Vent venligst. Den finder nogle enheder, den kan oprette til. Og jeg kan godt fortælle, at det kan godt tage lidt stykke tid, før den finder nogle enheder. Og som I kan se, så har den stadig ikke fundet noget. Men herinde vil den så finde enheder, man kan oprette forbindelse til med aftershocks, som jeg ikke lige har fået oprettet til endnu. Men det skal jeg have gjort. Tale. Desuden kan man også oprette forbindelse via et 3,5 mm jackstik til sine høretelefoner eller andet udstyr, som kræver det. Vi skal gå ind i beskeder. Profiler.
Wifi. Bluetooth. Beskeder. Så tryk herinde, så vil man kunne gå ind og se, om der er beskeder til en, som vil komme. Status. Hvis vi går ind i status. Licensnummer. Licens låst op. Så kan vi se, at licensnummeret er, at den er låst op. Information om enhed. Serienummer. G17782. Aktuelle klokkeslæt. 17. juni 2021. 22:27. Her får vi jo en masse forskellige information om enheden. Det vigtigste her er jo det her serienummer, som ligger der, hvis man skal bruge noget support. Der vil også være et klistret serienummer under go-boksen, når den kommer. Information om video. Video 1920x1080-60 Hz progressive YUV 444. Lyd 48.000 Hz LPCM HDCP 1. X. Rigsik. Samsung TV. Apple Playback Davis. Google Playback Davis. Her får vi så en masse information omkring den her TV-signal gennem de her HDMI-porte. Information om netværk. Ethernet MAC-adresse 00.0e.b0. Software version. Version 177. Senest tjekket 19. marts 8.56. Kontrolsum 951-98-3E3E8. Her får vi så at vide om den seneste softwareversion og wifi-adressen tidligere. Vi skal gå tilbage. Tale. Jeg vil lige prøve at trykke ind på tale igen. Lydstyrke for tale 70%. Balance venstre hastighed talesyntese Danish Mette. Som jeg glemte at vise, så er der også en talesyntese, man kan vælge imellem. Man kan vælge Mette. Talesyntese Danish Mette. Talesyntese Danish Rasmus. Eller vi kan vælge Rasmus. Og de her to talesynteser, Mette og Rasmus, de leveres jo selvfølgelig af A Cappella Group, som vi kender fra andre talesynteser, som vi finder eksempelvis på en Victor Reader Stream. Og det her, det er sådan egentlig den her måde, GoBox fungerer på, og menupunkterne er lavet på. Jeg synes selv, at GoBox'ens menu er simpel at bruge og simpel at forstå. Den er ikke kringlet, og det skal være simpelt, da alle gerne skulle have gavn af en GoBox. Og så synes jeg, at GoBox i det praksis fungerer rigtig, rigtig fint, når man ser nyheder. Eksempelvis med news, så jeg news her den anden dag, og der var en fra Spanien, der begyndte at snakke, og jeg har aldrig forstået spansk, men lige pludselig forstod jeg, hvad det var, vedkommende sagde, fordi de var sat undertekster på vedkommende. Så det gør mig muligt at forstå, hvad der bliver sagt i den her optagelse. Ellers så har jeg ikke så meget andet end at sige, at jeg håber, du fandt denne optagelse interessant. Gør du det, så smid den gerne et like og abonner også rigtig gerne på YouTube-kanalen, hvis du finder disse optagelser interessant. Hæng på, til vi ses i næste optagelse. Peace.